Lars Edegaard, hjælp os med at forstå dit engagement i Trykkefrihedsselskabet og som islamkritiker. Du er blevet udhængt i medierne, du er blevet slæbt i retten, og du er sågar blevet forsøgt myrdet. Alligevel fortsætter du. Hvorfor? Fordi jeg er historiker, og betragter det som min opgave at finde ud af, hvad der sker i samfundet og i verden. Det er den uddannelse, jeg har. Og det er, jeg må så må sige, det commitment, som jeg har professionelt. Og hvis jeg skal kunne udføre mit job, så må jeg forlange, at der er ytringsfrihed til at forske, til at skrive og til at sige det, jeg vil. Det er i efter mit udgangspunkt. Og så kan man sige, hvorfor er det så endt med, at jeg bliver kaldt islamkritiker? Det er jeg egentlig ikke. Jeg er historiker. Men som historiker må jeg forholde mig til de vigtigste begivenheder og tendenser og begivenheder i tiden. Og det, som slog mig omkring 1999 deromkring, det var, at jeg ikke kunne forstå, at jo længere muslimer havde boet i Danmark, jo mindre integreret forekom de mig at være. Og sådan burde det efter min opfattelse ikke være. Med alle andre indvandrergrupper stort set har det været sådan, at den første generation havde nogle vanskeligheder ved at finde sig til rette i det danske samfund. Sproget for eksempel, få et job, tilpasse sig dansk kultur. Men så gik det ganske glimrende med næste generation, og efterhånden så voksede disse indvandrergrupper sammen med den danske befolkning. Tænk på Ungarn, som kom omkring 1956, polakkerne, som kom noget senere. I dag bemærker vi jo ikke, at der er tale om fremmede, som er kommet til landet. De har nogle fremmede navne, og det er ganske udmærket. Det har vi altid haft i Danmark. Men med muslimerne var det anderledes. De synes at isolere sig i deres egen kultur. Og til trods for, at de altså er kommet fra lande, hvor de siger at være flygtet fra, så medbringer de den kultur, som de åbenbart ikke kunne holde ud derhjemme. Og det forekommer mig at være meget mærkeligt, og det er et, jeg skal sige, som historiker har det været et forklaringsproblem for mig. Og derfor har jeg begyndt at interessere mig for det. Men det har nogle konsekvenser for dig. Og alligevel fortsætter du. Hvorfor er det så vigtigt? Hvad skulle man ellers gøre? Så skulle man jo skulle man da være med at udføre sit arbejde, eller være tro mod den profession, man altså har valgt sig. Det svarer lidt til, om hvis du er balletdanser, så holder du op med at danse ballet og bliver maskinarbejder. Det kan man selvfølgelig også gøre. Men hvad skulle jeg gøre? Men man kan sige, at der er mange historikere, som vælger at interessere sig for andre og mindre farlige emner. Ja, det kommer mig for. Ja, det er rigtigt. Men det er ikke dig? Nej, det er ikke mig. Altså, det er mit speciale som historiker var egentlig udgangspunktet var jo den tyske nazisme, som jeg skrev specialer om på Universitetet i Aarhus. Og jeg har skrevet adskillige bøger om det 20. århundredes historie. Det vil sige, at jeg er det, som man kalder samtidshistoriker. Ja, der er mange andre perioder, som jeg kunne interessere mig for, men jeg synes, det er en forpligtelse at interessere sig for de ting, der sker nu, og prøve at sætte dem ind i en sammenhæng, og prøve at forstå årsager og virkninger. Og det kan og vil jeg ikke opgive. Hvad er det, du frygter, der vil ske, hvis man ikke som historiker kan gøre det? Altså bliver historien nu som fag meningsløs. Så bliver det en profession, som beskæftiger sig med ufarlige, ukontroversielle ting. Så kan man diskutere for eksempel om Svend Tveskæg var kristen, eller han ikke var kristen. Det er så en diskussion, som føres. Hvor gammel var Trelleborg og lignende ting, hvem havde ansvaret for, at det gik så dårligt under Christian den 4.'s seneste tid og så videre. Alt sammen meget interessante ting, men hvis historien ikke også beskæftiger sig med de ting, som de problemer, som nutiden står overfor,
så synes jeg ikke, at faget er noget værd. Den 5. februar i år, der var der en mand, der forsøgte at slå dig ihjel. Han udgav sig for at være postbud, og da han rakte en pakke frem til dig, der trak han en pistol og skød mod dig. Ja. Kuglen den gik lige forbi dit øre. Ja. Det må have påvirket dig meget. Hvad tænkte du på, da du lå dig til at sove den aften? Jeg tror, jeg tænkte på, at det var et held, at jeg overlevede. Jeg kan ikke rigtig mindes andet. Men altså, det var selvfølgelig meget, meget kaotisk og kompliceret. Jeg forlod øjeblikkeligt under politibeskyttelse min daværende lejlighed, og har jo aldrig været tilbage igen. Jo, én gang var jeg sammen med politiet for at... Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle. Jeg mindes ikke, hvorfor. Altså, jo, jeg skulle genopføre skuespillet. Nede i min dør for at se om, altså politiet ville se, hvilken højde manden kunne have haft, og hvis han stod der, og jeg stod der, og så videre, og hvad kunne jeg så se, og hvad kunne han se, og den slags, ikke? Men ellers har jeg ikke været der, så alting blev pakket sammen i 400 flyttekasser, og kopper, og underbukser, og bøger, og køkkengrej, alt hulter til bulter, og så blev jeg... efter nogle ugers forløb, flyttet til et andet sted. Men du må have gjort dig nogle tanker den aften om, hvad der kunne være baggrunden for det her? Jamen, det stod meget klart fra begyndelsen. Altså, baggrunden er selvfølgelig den, at jeg betragtede som en trussel mod islams udbredelse. Jeg kan ikke se en anden grund til det, altså... Jeg har ikke været i seng med mandens kone, det kan jeg love, og jeg kender ham jo ikke. Jeg har ikke stjålet penge fra ham, og har aldrig set ham før, meget bekendt. Så det må være en politisk begrundelse for det der attentat. Har det fået dig til at overveje, om det er det hele værd? Nej. Det har jeg ikke. Altså, jeg har aldrig nogensinde forestillet mig, at det vil komme hertil. Men jeg må sige, at jeg har... levede mit liv ganske åbent, i det mindste indtil 5. februar. Enhver kunne se min adresse i telefonbogen, eller ringe til mig, eller i og for sig opsøge mig på min bogpæl. Jeg har aldrig nogensinde forestillet mig, eller jo, jeg har nok forestillet mig muligheden, jeg har. Det er aldrig noget, jeg har taget alvorligt, altså lad det påvirke det, jeg skrev, eller det, jeg sagde, eller den måde, jeg optrådte på. Det er ligesom den omkostning, som vi i dag, efter den muslimske indvandring, må betale for friheden. Det er meget kedeligt, det kan være hårdt, men det er den pris, som vi alle sammen må betale. Alternativet er jo bare at lægge os ned og overgive os. Og det vil jeg ikke være med til. Nej, for du fortsætter. Er du villig til at dø for sagen, om det kommer dertil? Nej, det er jeg ikke. Men det kan blive konsekvensen. Altså, jeg var over i Amerika her for nogle måneder siden og holdt nogle foredrag og talte med forskellige mennesker, og så kom der nogen op til mig og sagde, at du har put your life on the line. Så sagde jeg, nej, det har jeg ikke. Det var en anden, der gjorde det. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har passet mit arbejde, som jeg synes, det skulle passes, og så er der nogen, der har besluttet sig til, at nu skulle jeg dø. Men det er sådan set ikke min beslutning. Du har to børn, familie. Hvordan tænker din familie om dit engagement her? Jeg har fire børn. Fire børn? Og to ekskoner. Du har fire børn. Hvordan tænker din familie om dit engagement og om de konsekvenser, det du laver i det hele taget? Ja, jeg tror, jeg er bange for, at hele min familie er stærkt venstreorienteret, inklusive mine børn. De fleste af dem i hvert fald. De stemmer vel på de radikale eller Enhedslisten, som stort set kan komme ud på et. Jeg tror ikke rigtig, de forstår, hvorfor jeg er som jeg er. I medierne, der fremstilles du nogle gange som en meget intolerant person. Et aktuelt eksempel, det er Simon Kvam fra bandet Nephew. I en af sine sange, der synger han, at du er syg. Ja.
Hvordan er det at blive fremstillet på den måde? Ja, det er jo mærkeligt. Det er jo øvrigt rigtigt. Jeg har været syg. Men jeg ved ikke, om Kvarm kendte noget til det. Altså inden for 2 måneder her i begyndelsen af året, omkring juletid og indtil februar, der gennemgik jeg 2 operationer for tumorer. Og så bliver jeg skudt. Altså det er klart... Altså du har været kræftsyg? Ja. Ja. Jeg håber ikke, jeg er det stadigvæk, altså, men han er fuldstændig ret. Jeg har været syg. Det kan være det, han tænker på. Han tænker formentlig på, at jeg er syg i hovedet. Og det har han jo nok fra politikken eller almindelig snak i den såkaldte kulturelite. Men jeg hæfter mig ved, at før han lavede den der sang, som hed, hvad den hedder, Superliga. Han lavede sangen om efterattentatet. Før hed det, at Pia K. var krig. Men nu hvor Dansk Folkeparti har sådan noget som 23,5% af meningsmålingerne, så synes jeg nok, det er bedre, at jeg er syg. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal mene om det. Jeg har skrevet en kommentar, som vist nok kommer i Berlingske Tidende en af dagene her. Hvor jeg hæfter mig ved, at det er mærkeligt nok, at denne morsom og modige mand, hvorfor synger han ikke om, at store A er syg i hovedet, eller fisfis fra Odense, eller voldspsykopaterne fra antifascistisk aktion? Og det kan jeg godt forstå, for det tør han jo ikke. Det han ved er, at folk som Pia Kærsgaard og mig, vi kunne aldrig finde på at gribe til vold. Vi kender heller ikke nogen, der vil gøre det på vores vegne, og det er vi glade for. Fordi vi opererer på den måde, at vi siger vores mening. Vi kunne aldrig finde på at bruge andre metoder end dem. Og det ved han jo udmærket. Så han siger jo ikke, at du var en Petersberg syg, eller en eller anden imam er syg. Det skal han nok holde sig langt væk fra. Så jeg synes, han er en temmelig fej person, og det må han jo så selv leve med. Nu er du selv lidt inde på det med, hvilke metoder forskellige mennesker benytter sig af. Hvilke menneskelige kvaliteter sætter du højt? Troskab, ærlighed, søgen efter sandhed, udholdenhed. Søgen efter sandhed, den er central for dig som historiker. Ja, det betyder ikke, at jeg har fundet sandheden. Og der var vist nok en klog mand, var det André Gide, den franske forfatter, som sagde, at du skal aldrig stole på dem, der siger, at de kender sandheden. Og det mener jeg heller ikke, man skal. Man skal heller ikke stole på mig, fordi jeg siger, at jeg kender sandheden. For jeg kender ikke sandheden. Jeg tror ikke, der er nogen, der gør. Men det, som er vigtigt, det er, at man ikke opgiver at søge efter den. Det vil sige, at man hele tiden har et kritisk blik på de kilder, som er omkring en. Altså de observationer, man kan foretage sig, de tanker, man støder på. Det må man ikke opgive. Sandheden finder vi aldrig, for der findes ikke nogen sandhed. Der findes en søgen efter sandheden. Er vi generelt for lidt kritiske i forhold til etablerede sandheder i Danmark, for eksempel? Undskyld, hvad siger du? Er vi generelt for lidt kritiske til etablerede sandheder i Danmark, for eksempel? Ja, altså desværre er vi jo... vi er blevet mindre og mindre kritiske. Dengang jeg var barn og ung og læste på universitetet, der kunne man i det mindste tillade sig at have diskussioner om de store ting. Man kunne betvivle sandhederne. Altså der var diskussioner for og imod kommunismen. Ikke? Man kunne være borgerlig på den måde, at man ville afskaffe velfærdsstaten. Det ville jeg personligt ikke, men det var der nogen, der mente. De konservative sagde, at pengene har det bedst i borgernes lommer dengang. Ikke? Og det var en ærlig diskussion, hvor ingen stak noget under stolen. I dag kan man ikke tillade sig at betyde noget som helst. Altså. Du kan tage for eksempel klimadiskussionen. Nu er der lige kommet en ny rapport fra FN's klimapanel, som går ud på, at alle videnskabsmænd i hele verden er nu fuldstændig overbevist om, at CO2 skaber opvarmning. Nej, det er alle videnskabsmænd ikke enige om. Der findes en stor gruppe videnskabsmænd, som mener noget helt andet. Det kommer ikke til ord
i den offentlige debat. Man kan ikke tillade sig at diskutere, om multikulturen nu også er en god idé. Det er vedtaget. Velfærdsstaten er Guds gave til menneskeheden, og det skal ingen betvivle eller have ret til at vinde noget andet om. Altså, rummet for uenighed bliver mindre og mindre. Og det, der sker i sådan et samfund, kombineret med, at ytringsfriheden hele tiden er under angreb, det, der sker i sådan et samfund, det er, at det kan ikke løse nogle problemer, det kan ikke engang identificere problemer. Fordi selve det at sige, at der findes et problem, vil blive betragtet som illoyalitet og frafald fra den herskende ideologi. Og det synes jeg er et uhyggeligt fænomen, og vi er alt for få, som våger at gå imod det og sige, vent nu i øjeblik og spis nu brød til. Kan det være rigtigt? Er islam fredens religion? Er det overhovedet en religion? Jeg anerkender, at der findes begavede mennesker, som mener noget helt andet om islam end mig. Udmærket. Jeg læser med stor interesse deres bøger. Og så lad os have en diskussion om det. Altså, ligesom vi kunne have en fornuftig diskussion om kommunismen i sin tid, for og imod, og det gik hårdt for sig. Men vold var der jo aldrig tale om. Altså selv under den koldeste kolde krig, var der jo ikke nogen kommunister her i landet eller andre steder, som gik rundt og skød deres modstandere og vice versa. På universitetet havde vi adskillige fremtrædende kommunister. Der var gymnasielærere, som åbenlyst var kommunister. De blev lige så respekteret som alle mulige andre, fordi deres fag, fordi fagligt set var de dygtige og gode. Og så kunne man jo diskutere politik og ideologi ved siden af. Den kultur, synes jeg, er gået i glemmebogen i dag. I dag er det sådan, at du kan jo ikke begå dig på et universitet, eller på et lærerværelse, på et gymnasium, hvis du for eksempel siger, at du stemmer på Dansk Folkeparti. Så bliver du frosset ud. Din karriere er sandsynligvis forbi. Medmindre du har fast ansættelse, men du avancerer i hvert fald ikke. Og det er det til trods for, altså, at op mod en fjerdedel af landets befolkning, og ifølge nogle meningsmålinger, kunne en tredjedel af landets befolkning tænke sig at gøre Dansk Folkeparti til deres parti. Vi har altså et herredømme af folk med ganske bestemte opfattelser, som i øvrigt hænger sammen. Og disse mennesker mener ydermere, at de har ret til at påtvinge andre deres ideologi, som de ikke selv mener er en ideologi. Det mener de, den rene og skinbarlige sandhed. Og det er meget farligt. Og det kritiserer du. Du siger det, du ser som sandheden. Jeg kunne tænke mig at spørge dig, har du forbilleder, historiske personer, som du mener gjorde det rigtige på et tidspunkt, men blev udskilt af deres samtid? Ja, men jeg tør næsten ikke nævne dem, fordi så bliver det bare til, at jeg skal starte mig op som deres lige mand. Det er jeg absolut ikke. Altså, men jeg skal vælge et forbillede, så må det blive George Orwell, den engelske forfatter. Han er en meget bedre forfatter, end jeg er, så jeg skal ikke gøre mig til hans lige mand, men han havde nogenlunde samme baggrund som jeg. Han startede som revolutionær kommunist. Trotskist var han ved nærmest, ikke? Kæmpede i den spanske borgerkrig. Blev desillusioneret og vendte sig så mod ideologien. Arthur Koestler kunne man også nævne. Og hvis jeg må være så fri, Winston Churchill. Som jo måtte tåle alt muligt hån og spot og latterliggørelse og udfrysning, da han advarede imod nazismen, men som endte med at få ret. Altså i dag, en afstemning i England viser jo, at han er den mand, som englænderne sætter højst af samtlige muligheder. Det vil det ikke gøre med mig, tror jeg, men det, nu du spørger om mine forbilleder, så må jeg sige, at det er folk som dem, som jeg hælder hovedet til. Men tror du, tiden vil vise, at du også får ret? Ja, det tror jeg. Det er jeg overbevist om.
Men det sker på denne side af graven, det gør det nok ikke, og der vil formentlig altid være folk, som vil sige, at jeg var et røvhul, eller er et røvhul. Det er ligesom omkostningen. Men hvad skal man sige om det? Det er min fornemmelse, at jo mere udvikling i Danmark viser sig og stemmer overens med det, som jeg har skrevet for 10-12 år siden, jo mere forhat bliver jeg. Fordi du altid havde den, som får ret. Specielt hvis du selv har uret. Og det tror jeg er en skæbne, som er uafvendelig. Hvordan vil du gerne have, at du skal blive husket? Som en, der ikke gav op. en, der holdt fast i udgangspunktet. Som historiker, og ikke som en bankebuks. Er der noget, du fortryder i dit engagement som islamkritiker, forkæmper for ytringsfriheden? Nej. Det gør det sgu være. Man kan sige, at et par formuleringer i tidens løb har måske været mindre smart, end det burde have været, men altså på den anden side, hvis du deltager i den offentlige debat i 10-15 år, så ryger der fingre i panden fra tid til anden. Jeg kender ikke nogen, som har undgået det. Så er det bare det i mit tilfælde, hvis jeg kommer til at sige en forhastet udtalelse, så bliver jeg trukket i byretten. Ikke? Det gør andre jo ikke. Altså, når nu afdøde chefredaktør Tøller Seidenfaden, rest his soul, når han skrev for eksempel, at Pia Kjærsgaard og jeg var vaneforbrydere i politikken, ja, så kunne vi jo kunne sådan set godt have meldt ham til politiet, fordi det er jo en alvorlig anklage og blive skyldt for at være vaneforbryder, specielt når man er ustraffet. Men det gjorde vi jo ikke, fordi vi ved jo godt, at hvis jeg havde kaldt Tøller Seidenfaden vaneforbryder, så havde jeg fået en opringning fra hans advokat dagen efter. Men sådan spiller klaveret jo ikke, så der er ligesom forskel på fisk i det her samfund. Nogen har anklagemyndigheden som rettens ører, og i hvert fald præstens ører. Andre har ikke, men sådan er betingelsen. Så islam er kommet til at fylde meget i dit liv, kritikken af islam, kampen for ytringsfrihed. Hvordan tror du, dit liv havde set ud, hvis islam ikke havde været til stede i Vesten eller i Danmark? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, at så ville jeg nok have kastet mig over arkeologi, som interesserer mig meget. Jeg vil nok have meldt mig til en kursus i amatørarkeologi, og så havde jeg været ude og grave med en tidsskrift i gamle ruiner og lignende ting. Men det får jeg jo ikke tid til. Så ja, det vil jeg nok have gjort. Så er der en masse bøger, jeg gerne ville have læst, som jeg heller ikke har haft tid til at gøre. Og jeg må virkelig sige, at beskæftige sig med islam, det er jo dødens pølse. Altså, der er jo intet åndeligt eller opbyggeligt indhold at hente i den ideologi. Det er død og død og ødelæggelse fra ende til anden. Og man bliver altså lidt af og til lidt mismodig i hovedet over at skulle sidde og læse om, er der en bombeaktion, og Nairobi, og tortur, og kvindeundertrykkelse, og dumhed fra ende til anden i 1400 år. Altså det, ja, det er virkelig ikke sjovt. Men det var jo heller ikke særlig sjovt at læse om nazismens grusomheder, eller Stalins massemord, eller Mao. Altså sådan er verden desværre. Men det er ikke fordi, jeg har haft lyst til at gøre det, men jeg synes, jeg skulle. Hvad har glædet dig mest i de år, hvor du har været i samme kritiker? Det har glædet mig mest, at vi i Danmark, i modsætning til de fleste andre lande, og ganske særligt Sverige, har haft held til at holde et vindue åben, altså et hul i isen, ikke? En våge, hvor man stadigvæk kan ånde og stadigvæk kan udtrykke sig uden at blive slået ned den ene gang efter den anden. Altså, det gør vi jo godt nok, men vi kan rejse os igen i Danmark. I Sverige kan du jo slet ikke nævne disse her problemer, for eksempel. I England kan du knap nok heller. EU prøver hele tiden at stramme nettet om, og så får os til at holde kæft med straffe og forfølgelse osv. Det glæder mig, at vi i Danmark i hvert fald, også på grund af alle de mennesker, som er med i Trykkefrihedsselskabet,
har kunne holde et rum åben for en fri debat. Det er ganske vist ikke det, som folk tror, eller mange tror om trykkefrihedsselskabet. De tror, at vi er skalkeskjul for ondskab mod muslimer. Men det er det jo ikke. Altså, selskabet har jo ikke nogen opfattelse, som selskab betragtet om hverken islam eller muslim, og skal ikke have det. Vi har ikke nogen politisk dagsorden. Vores eneste dagsorden er at bevare ytringsfriheden, friheden til at kunne udtrykke sine meninger uden frygt. Det har været vores opgave hele tiden. Og den synes jeg, at hele den flok er lykkedes med. Og det er ikke min fortjeneste, det er alle vores 1400 medlemmer og aktivister og debattører og andre, som har holdt fast i kerneopgaven. Vi giver os ikke, når det gælder ytringsfriheden, fordi hvis ytringsfriheden bliver undertrykt, så er enhver anden frihed også fjernet. Så kan vi sige farvel til demokrati og lighed for loven og seksuel lighed og lighed for bøsser og homoseksuelle og alt det, som vi går ind for. Frihed for Loke, såvel som for Thor, for nu at citere Grundtvig. Hvis ytringsfriheden forsvinder, så er alt dette også væk, og så er der ikke noget håb tilbage. Vi har været inde på det, men der findes mennesker, som mener, at du ser spøgelser, og at du er intolerant og hadefuld osv. Har du en sidste her på falderebet afsluttende kommentar? Har du noget, du vil sige til dem? Ja, altså det må jeg tro, hvad de vil, og hvis ikke det, jeg siger og gør, kan overbevise dem, så er der jo ikke så meget, jeg kan stille op med det. Men jeg vil sige, at jeg holdt en tale for nogle dage siden over i Konservativ Ungdom i Aarhus, hvor jeg gjorde opmærksom på, at hvis folk siger, at de går ind for indførelse af sharia som landets lov i stedet for vores grundlov, hvis de går ind for, at vantro skal slås ihjel, at kvinder skal undertrykkes, at liderlige kvinder skal stenes, så synes jeg, at man skal have lov at sige det på en betingelse, nemlig at jeg og andre har lov til at kritisere dette sønder og sammen, og sige, hvad det er, det går ud på. Hvis islams forkæmper og siger, at islam går altså ud på disse her ting, så siger jeg, fint, I skal have jeres ytringsfrihed til at sige det og agitere for jeres synspunkt. Betingelsen er så, at folk som jeg har ret til at sige, hvad islam går ud på. Og så kan det jo ikke nytte noget, at den ene part har lov til at komme med alle mulige mere eller mindre vanvittige forslag, mens den anden part hele tiden skal frygte at blive trukket i retten på grund af generaliseringer. Og det er på den måde, det er. Det er sådan klaveret spiller i dag. Og det er det, jeg vil sige til dem, som kritiserer mig som intolerant. Jeg er jo delvis ikke intolerant. Jeg er faktisk tolerant. Men tolerance består jo ikke i, at jeg skal vise overbærenhed over for andres synspunkter. Tolerancen tilhører den, der bliver angrebet. Det er den, der bliver angrebet, der skal tolerere angrebet, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og det samler jeg i den danske debat. Jeg ved ikke, om det bliver bedre. Jeg frygter, at efterhånden, som situationen bliver tilspidset med manglende integration, opbygning af parallelt samfund, hellige krigere, som tager til Syrien og hjem igen, jeg frygter, at det bliver værre, og at statsmagten måske vil vælge at gribe ind over for folk, som kritiserer islam, for et forsøg på at undgå ballade. Og der foregreb du mit sidste spørgsmål, som var, hvordan tror du, ytringsfriheden har det i Danmark om for eksempel 20 år? Ja, jeg ved ikke rigtigt. Der findes to muligheder. Enten er den fuldstændig væk, eller også har vi endnu mere ytringsfrihed, end vi har i dag. Det afhænger fuldstændig af, hvad folk gør i mellemtiden. Hvis ikke danskerne kan forstå, hvilken gave ytringsfriheden er, det er jo ikke, nej, undskyld, gave er det jo ikke. Det er en menneskeret, som vi har.
fra fødslen af. Det er ikke noget, vi har fået givet af hverken staten eller kongen eller andre. Det er en såkaldt negativ menneskeret. Det vil sige, at det er en menneskeret, som folk har i den udstrækning, den ikke bliver taget fra dem. Men hvis ikke folk i Danmark forstår, at hele vores samfund, hele vores kultur, alle de fremskridt, vi har gjort, velfærdsstaten, politisk demokrati, lighed mellem mænd og kvinder, lighed for loven, en tydelig lov. Hvis ikke de forstår, alt det er baseret på, at vi har ytringsfrihed, så vil den formentlig gå tabt, fordi der er folk, som er og kræfter i samfundet, som er villige til at true og bruge vold for at intimidere folk til ikke at bruge ytringsfrihed. Og når det så samtidig bliver bakket op af vanvittig lovgivning, såsom 266b og 140 i vores straffelov, og EU-direktiver om, at nu skal folk sættes i fængsel, hvis de siger bestemte ting om det, de kalder religion, og det vil sige islam, ja, så ved jeg ikke. Det står på en knivsæg i øjeblikket, og jeg må opfordre alle til at være på den rigtige side af den kamp. Ikke fordi de skal være enige med mig, så må de jo ikke mene om mig, hvad de vil. Altså. Det er ikke min person, det drejer sig om. Det drejer sig om princippet i ytringsfrihed. Og det håber jeg, at jeg kan være med til at overbevise folk om vigtigheden af. Lars Hedegaard, tak for din tid. Selv tak.